I årene 1886-94 iværksatte JBS Estrup etablering af Københavns landbefæstning. Bagsværd Fort indgik i landbefæstningen som nordfronten og er indtegnet i det oprindelige landskab. Bagsværd Fort blev påbegyndt i 1892 og stod færdig i august 1893, og fortet var i brug indtil 1920. Det Danske Filminstitut brugte fortet fra 1975 og frem til 2007 til opbevaring af gamle celluloidfilm. I mange år blev området ikke vedligeholdt, og det blev fredet i 2010, og året efter blev Gladsaxe Kommune ejer af fortet. Skulpturen i parken er udført af kunstneren Vilo Janisio fra Gladsaxe Kommunes venskabsby Pirkala i Finland i kulturbyåret 1996. Gladsaxe Kommune har i 2018 restaureret fortets facader, muren rundt om fortet og det 2 meter høje stormgitter. Bagsværd Fort er det eneste fort i Københavns befæstning, der har et helt intakt stormgitter.